sammen, og velkommen til undersøgelsen. Dam, dam, dam. I den her uge har vi om slik. Dam, dam, dam. Lad os komme i gang med en Dam, dam, dam. Hej. Nu har vi endelig fundet en her i skolens musikhus. Lad os bare komme i gang. Anne, hvilke dage spiser du slik? Om fredagen. Okay. Hvor meget slik spiser du om fredagen? Det er sådan lidt forskelligt. Sådan ikke så meget. Vi blander bare noget blandt selv slik, og så deler vi det alle sammen. Okay. Hvilken slik spiser du mest af? Lakrids. Okay. Når du har spist slik, forbrænder du så de kalorier, der er i slik? Ja, jeg spiller rigtig meget sport. Jeg går til svømning og fodbold. Det er godt. Det er godt. Vi ses, Anne. Farvel. Nu står vi her med endnu et interview. Clara. Nu vil vi stille dig et par spørgsmål. Okay, Clara. Hvilke dage spiser du slik? Fredag og lørdag. Okay. Hvor meget slik spiser du fredag og lørdag? Ikke så meget. Okay. Hvad for et slik spiser du mest af? Lakrids. Ja, lakrids, det er godt. Hvad for noget slik kan du bedst lide? Lakrids. Okay. Forbrænder du de kalorier, der er i slik, når du har spist det? Ja. Hvordan? Jeg løber med min mor. Fedt. Mange Okay. tak. Farvel. Nu har vi fundet en, der gerne vil interviews. Hej. Hej, Mads. Mads. Okay, hvilke dage spiser du slik? Fredag og lørdag. Okay, det er godt. Hvad for noget slik spiser du mest? Chips. Okay, hvad for noget slik kan du bedst lide? Chips. Okay, Mads. Forbrænder du de kalorier, der er i chips? Ja. Hvordan? Løb. Spiller fodbold. Fedt. Mange tak, Mads. Farvel. Det var alt for i dag. Vi ses næste gang. Her i studiet. Ha' det godt for i dag. Dam, dam, og velkommen tilbage. I denne uge har vi om slik, som I kan se, og i går med interviewene. For eksempel findes der slik som chokolade med forskelligt fyld, eller bare helt normalt mælkechokolade. Der findes også både sure og søde ting. Og der findes også de her vinjubier. God vin. Så nu vil vi prøve at smage. Så nu demonstrerer vi. Hvordan smager den? Vingummi-agtigt. Okay. Kan I smage, om der er noget slik, I synes, der sådan er bedre, eller? Ja. Noget slik er bare bedre. Lakrids er bare dårligt. Ja. Slik det bedst. Nu er der ret. Ja, lakrids Ja. er bare... Nå. Men nu er vi ud og lave noget mere med slik. Vi ses. Farvel! Hej. Nu skal vi til at lave et forsøg om farvestof. I kan se, hvad vi bruger. Altså, for eksempel i Smarties er der meget farvestof. Det ved vi ikke, om der er her. Så lad os se. Putter I dem i? Det smager rigtig godt. Mm-hmm. Ja, det ved I jo alt om. Så tager I fat ovenpå, og så ryster I en smule. Shake. Der kommer altså ikke noget. Så ser vi, om det er naturligt, eller hvad der sker. Ej, jeg kunne spise Må jeg prøve? Ja, det er jo nemt. Der begynder at... I kan ikke fornemme det, men der begynder ligesom at... Blive lidt gråt. Ja, lidt gråt i det. Ej, hvor ser det Sådan ud. lidt. Prøv at se den. Den ser mest. Der begynder at svæve et par ting rundt i vandet. Det hedder... Og den er blevet helt udhulet. Det, der var inde i før, er slet ikke derinde mere. Jo, det er det. Jamen, inde i den røde. Og næsten det samme er sket med den Nej. sorte. Jo. Nej. Men det var simpelthen vores test. Gider jeg sætte dem frem, så man kan se, hvordan det endte? Den blev rigtig grå i det. Og den her, Sådan her. Min, den blev lidt grå, og hendes blev lidt lilla. Yes, Jeg har det var simpelthen bare det. Nu vil vores testkanin nummer 48 læse en smule op om slik. Okay. Slikbutikker snyder rigtig meget. Det virker som en fantastisk idé, som et skræddersyet til at gøre børn og voksne glade. Kilovis af slik, du kan blande, som det lyster. Men blandt salgslik er også som skabt til at snyde statskassen og kunderne.
Det er nemlig nemt at hælde smuglerslik fra Sverige og Tyskland i beholderne, og dermed spare afgiften på næsten 25 kroner per kilo. Hos Skat bliver tendensen med ulovlig smuglerslik bekræftet med den kontrol hos forhandler, der indtil videre er lavet i 2014. I Storkøbenhavn havde næsten halvdelen af de kontrollerede butikker glemt at betale afgift på slikket. Københavnerne unddrager så generelt ikke skattebetaling mere end andre. Men konceptet med blandt selv slik er mere udbredt i Københavns område end i resten af landet, siger en eller anden Preben. Men så, at som jeg lige har læst, så er der faktisk mange slikbutikker. De køber bare slikket i Tyskland, fordi der er det meget billigt. Og så er det meget billigt, og så skulle de ikke betale afgift. Nå, nu vil vi læse lidt op om noget spændende, i hvert fald for nogle af jer. Vi har lavet en liste over vingummier, som ikke indeholder svinegelatine. Okay. ABC's lakrids, Black Beers, Black Blocks, Bottle Up Vingummi, Caramel Blocks, Ducatos lakrids, Giant Drops, lakridskringler, lakridskreds, Mobbedreng lakrids, Mobbedreng ministix lakrids, Pasta Frutti, Pils Drage, Piratos, Politistav ministix, Rotella frugt, Roulette Piratos, Salmiak tabs, salminger, saltesutter, saltsild, saltisaler, Cecils, Skippermix, Skipperskrå, South Pole, Sour Lakrids, Stars, Super Piratos, Tophatte, Zulu. Ja, Krispibepanik blev guld værd for Cloetta. Slikproducenten Cloetta har oplevet et BOOM i salget af lakridspiber, siden flere medier fejlagtigt skrev, at EU ville forbyde producenten. Dengang vi ses næste uge, hvor vi har noget om sprængstoffer. Og ved I hvad? Slik, det er bare så godt. Vingummi er bedst, og lakrids, det er bare så meget sidste år. Nå, vi vil takke Sarah, som har været en rigtig stor hjælp, og Clara, som også har været med til at hjælpe. De har filmet. Hun sidder derovre bag kameraet og siger hej. Hej. Nå, farvel! Nu skal vi have læst lidt om noget spændende. For nogle af jer i hvert fald. Vi har lavet en liste over... Jeg var ikke ude i billedet. Det var bare... Billedet. Du sagde, du ville sige det. Det nåede ikke. Nu er en til, der gerne vil interviews. Freddy! Ja. Okay. Nu vil jeg læse lidt. Og lakridspiber. Ja. Lakridspibe panik. I guld